glade. Ja, det er det. You know, the front, your front against the wall. Okay. Okay. You're not from Denmark? No. No, hun er ikke fra Danmark. Okay. Right now? No. Okay, but do you know the Danish tradition when you are asked to enter the stage? It is to stand on the X and sing a song. The little Ole with the umbrella. Og hvad hedder du? Du hedder Mads, du kan ikke et eller andet sprog, så kunne det være rigtig sjovt. Du stiller dig herovre. Sådan, og er det okay? It's not raining. Jeg har simpelthen, og nu siger det bare, jeg har simpelthen fået så ufattelig meget spam-mail bare på grund af det her ignorør, så check them from both sides and blow in it or something. It's empty. Empty. Yeah, it's empty. Okay. This one. Okay. Godt derovre. Det er godt. Du holder den der lidt øjeblik. Sådan. Nu går det helt galt. Nej, så er det ikke noget lidt. Nej. Det kommer her. Kan vi ikke? Sådan. Okay. Okay. Røret. Paraplyen. Ned i røret. Helt igennem her. Ja. Der er de der små BS-fans der derude. Men, og hvis du holder den her. Sådan. Hold sådan her. Hold godt. Hold helt stille. Okay, there's something missing. Der mangler et eller andet. Okay, have you ever been performing magic on your body? No, not. Og hun ser på gjort magi på kroppen. Vi går bare videre. Okay, 1, 2, 3, rabbit. Kan I? Og I kan der. Jeg tager den der. Super. Og vi har en kanin, og hvis du holder den der helt til. Sådan. Og lige så har vi en pose. Og nogle tørklæder. Kan jeg få dig til at med den hånd herovre og tage alle tørklæderne? Og lægge ned i posen. Super. Når jeg siger til, er klar? Når jeg siger til, så svinger du. Du siger et eller andet. Yeah, you're swinging like you have never swung before. Ready? Okay, ready? Swing! Eller okay. Kunne du mærke noget i år? Kunne du mærke noget? Nej. One more time. Swing as whenever. Okay, one more time. Now. Okay. Swing. Okay, og her, mine damer og herrer, der skal ikke noget, vi kan alle sammen huske, hvor grimt det var. Nej, mega.